Kender du det, når kroppen føles tung og stiv, især efter en lang dag, eller en dag med for meget stillesidning? Jeg kender det alt for godt. Derfor er jeg begyndt at bruge Vitaliv Flex Repair. Vitaliv Flex Repair indeholder ingefær, gurkemeje og boswellia. Det er 3 emner, som er kendt for at støtte led og muskler. Jeg føler virkelig, at jeg er mindre øm i min krop, og jeg har meget lettere til bevægelse. Og det, som er så smart med præcis Vitaliv Flex Repair, det er, at du starter med at få 50% rabat på deres pakker, og efter 3 måneder, så får du automatisk nye forsyninger. Altså det har virkelig gjort en stor forskel for mig, for at vedligeholde og tage den. Så har jeg ikke skulle tænke på at skulle bestille nye. Har jeg nok til måneden ud. Vitaliv har været på markedet i over 12 år, og det har hjulpet over 200.000 mennesker i Norden med at få det bedre med deres krop. Så hvis du også gerne vil gøre noget for din krop, så synes jeg, du skal prøve dem selv og mærke forskellen.